Hej. Vi vil gerne bevise cosinusrelationerne, og det gør vi ved at tage udgangspunkt i en vilkårlig trekant, som vi kalder A, B og C. Men eftersom at vilkårlige trekanter de kan være lidt svære at arbejde med, så laver vi den om til to retvinklede trekanter ved at nedfælde højden fra B. Det bliver lige sat på plads lige nu, ja. Så er det rigtig flot. Og så vil vi gerne, så ved vi, at siden mellem A og H, den kommer til at hedde X. Ja, og højden kommer til at hedde HB. Og siden, som der bliver tegnet, hedder X. Og fra H til C kommer siden til at hedde B minus X. Ja, og vi ved om retvinklede trekanter, at der gælder Pythagoras. Så derfor laver vi lige en lille værktøjskasse herovre. Og Pythagoras lyder A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Og vi ved også, at du kan finde den husliggende katete til en vinkel ved at tage cosinus til vinklen og gange med hypotenusen. Derfor bruger vi også formlen cosinus til store A gange C lige med A. Yes. Nu har vi jo så fået lavet to trekanter, som vi lige navngiver. Den ene, den hedder A, B, H. Og så nedskriver jeg allerede Pythagoras for den med de nye navne, vi har på den herovre. Og det bliver jo så C i anden er lige med X i anden plus højden B i anden. Og det samme gør jeg selvfølgelig for den anden trekant, som vi kalder HBC. Og Pythagoras på den bliver så A i anden er lige med B minus X i anden plus højden til B i anden. Og det ser selvfølgelig lidt grimt ud, det her B minus X i anden, så derfor bruger jeg mine kvadratsætninger til at omskrive det, så der i stedet står B i anden plus X i anden minus 2bx. Og selvfølgelig plus HB i anden, den må vi ikke glemme. Det ser lidt grimt ud, så jeg bytter lige lidt rundt på det også, fordi så er der måske noget, der lige går op for os lige om lidt. Så jeg skriver, bytter simpelthen rundt på de to sidste led. Så der nu står A i anden er lige med bx plus B i anden plus x i anden plus h, højden til B i anden, minus 2bx. Og det jeg bruger det her til at bytte rundt, det er, at nu kan jeg se det her x i anden plus hb i anden, der står her. Det er jo det, der står herovre i vores anden trekant, og så får vi brugt den ind i formlen også. Så vi nu skriver A i anden plus, er lige med B i anden plus C i anden minus 2bx. Så har jeg fået brugt Pythagoras, og jeg har fået den anden trekant flettet ind i den her formel også. Så det eneste, jeg mangler nu, det er faktisk det her x, som jo ikke er så kønt at se på, og slet ikke, hvis vi gerne vil have vores formel til Pythagoras, til cosinusrelationerne, beviset. Men fordi x jo er den husliggende katete til a, så bruger vi vores c gange cosinus til a, er lige med a, som så bare den husliggende katete, herover hedder den så bare x. Og så får vi, at der står a i anden er lige med b i anden plus c i anden minus 2 gange b gange c gange cosinus til a. Og dermed er vores bevis færdigt.
Da, da, da.